Man ved godt, at han er vild med vejret. Men i går på DR1 i vejrudsigten, der skal jeg love for, at meteorolog Søren Jacobsen, han viste ægte engagement. Findes der forkerte højtryk? Ja, det gør der i meget høj grad. Det højtryk ligger helt forkert. Vi skal ikke have nordenvind. Vi skal ikke have sol oppe fra de norske fjelde. Ja, uha, tænker du sikkert. Adbad, skyer, regn og ustadigt vejr op fra Frankrig. Det er der, foråret ligger. For du får det, som du vil have det. En vinterkold morgen med morgenfrosten. Halleluja, vi kommer helt op på 6 graders varme. Så ja, vi får nogle virkelig fremragende, solrige dage her. De må sydvestenvinden tilbage. Ej, det vil du blive glad for i længden. Det er nemlig dernede, at foråret det ligger. Jeg kan godt lide, at han står i våddragt. Hele vejen igennem, ikke? Jo, lige præcis. Søren Jacobsen, ikke? Jo. Det der, det har man lyst til at se. Ja. Han har været meteorolog og vejrvært i 15 år, måske. Ja, det var virkelig, det var ild, ikke? Der var ild i ham. Lige præcis, så blev man glad i.